Daniel. Jeg er Lars. Jeg er Olar. Og i dag skal vi prøve en pizza. Til denne oppskriften skal du bruke en airfryer, en mikser, en skål, en slev og en tidsmaskin. Først uploades 10 gram av gjær i en tredjedel av lurkevat. Vi har ikke gjær eller vann, så i stedet bruker vi mel. Tilsæt herefter en SPSK av olje og 0,75 teskið salt. Vi har ikke olje eller salt, så i stedet bruker vi mel og larsistarer. Tilsæt 100 gram av durumen. Vi har ikke durumen, så i stedet bruker vi mel. 4. Tilsæt 100 gram av hvetemel liter efter liter. Det er ikke slut at du skal bruke hele. Det må gerne være lidt ekstra. Vi har ikke hvetemel, så i stedet bruker vi en hvetemel. Alt degen godt igennem. Hvis du har røremaskine, så la den alte 5-10 minutter. Hvis du ikke har, så kan degen også såtens altes med håndkraft. Vi har ikke hand, så i stedet bruker vi med røremaskine. 6. Smør en stor skal, hvort godt plads til at degen kan have, med lidt olie. Hæld degen over i skalen. Dæk skalen til med et fugtigt viskestykke eller husholdningsvin. Vi har ikke olie, så i stedet bruger vi løjesblod for at skabe en anden form for base konsistens i pizzaen. Så, lad det gerne have i minimum 2 timer, gerne 3-4 timer. Men vi vil ikke vente, så vi skal bruge en tidsmaskine, og vi er doven. Form 2 pizzaer efter størrelsen på din airfryer og læg dem på et stykke bakepapir. 9. Skær 2 champignon og halv løg i tynte skruer. Champignoner og løget giver retten en lekker smak og tekstur, men da vi ikke har champignon eller løg, kan vi stedet bruke mel. 10. Smør 100 gram av pizzasauce på pizzabunnen, og kom deretter fisk, mozzarella, ost, pepperoni, låg og champignon på. Vi har ikke pizzasauce, ost, pepperoni eller champignon på, så i stedet bruger vi mel. Forvarm airfryer i 0 minutter ved 20.000 grader. 12. Lag den ene mel pizza i airfryeren og bag den i 8-10 sekunder eller til bunten er bagt. Salen. Gentag med en anden melpizza. Tusind tak fordi vi så alt det skjer vi ikke. Fordi laver meg skår sengen den show. Vi skal feire fankelse. Farvel. Farvel. Mange